Vi har jo en meget stolt tradition på Aarhus Universitet for at formidle til det omgivende samfund, og vi har i flere år livestreamet naturvidenskabelige foredrag, og der har vi fået en inspiration til os at livestreame helt specifikke emner ind til gymnasieskolen, så man ude på de forskellige gymnasier kan arbejde med et specifikt emne og få følge en forelæsning på Aarhus Universitet. I år er det kommunalvalget, som jo må optage enhver. Vi synes, at det er rigtig spændende at komme herud på Aarhus Universitet for at se, hvordan det foregår i den her forelæsning, og om den er interesseret i det, hvad Dan står og fortæller på den her måde, og vi kan se billeder og tabeller. Ja, så i hvert fald det at komme ud og opleve, hvordan forelæsningen foregår, og høre nogle andre end bare en sædvanlig lærer, som også er super god, men at høre nogle andre, som i hvert fald ved lidt mere om emnet, og ikke bare om samfundsforskning. Det betyder jo det, at vi får lov at se, at det vi arbejder med i den daglige undervisning, det er også noget, man arbejder med på højere niveauer, og få den her kommunal valgkamp gjort relevant for eleverne er en del af vores forpligtelse som samfundsfagslærer. Og så er det bare fedt at komme herop og få det hele vendt på en anden måde og måske få udfordret elevernes opfattelse af de forskellige ting. Det betyder, at eleverne får et indblik i, hvordan det vi laver i hverdagen derhjemme også er noget, som de kan bruge både ude i den virkelige verden og den rigtige verden, men også når de måske skal læse videre. Så tror jeg også, det betyder rigtig meget for eleverne at se universitetet og se stedet, og ligesom prøve at møde nogle af de forskere, som vi også snakker om og læser om, og som de måske også ser fjernsyn en gang med. Det elever og måske også lærere får ud af det, det vil sige, det er et input, som man senere kan bearbejde gymnasiemæssigt, gymnasiepædagogisk i undervisningen. Og så kan man sige, at der er jo både noget fagfagligt i forbindelse med undervisningen, så er der et bredere sigt i forbindelse med demokratisk dannelse, og endelig så har vi jo rigtig mange elever, som står for måske første gang at skulle foretage et valg i en politisk sammenhæng, så også sådan rent personligt forventer jeg, at vores elever kan få et godt input i den her sammenhæng. En helt overvældende interesse for vores streaming af kommunalvalget. Der er 3400 gymnasieelever fra 44 forskellige gymnasier, der har tilmeldt sig. Nogle kommer her, men de fleste de vil sidde ude på gymnasierne. Så vi må bare sige, at vi har ramt plet med emnet, og at det er et koncept, som vi kommer til at udvikle på.